Og 1 og 2 og 3 og 4. Morten har fødselsdag i dag. Tillyk, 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 tillyk. Morten har fødselsdag i dag, yeah. Han bliver meget ung. Tillyk, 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 tillyk. Han bliver meget ung og smuk, yeah. Og 1 og 2 og 3 og 4 igen. Kom så, kom så, kom så. Han skal have mange. Tillyk, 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 tillyk. Morten skal have mange bajer, yeah. Så råber jeg meget højt. Tillyk, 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 tillyk. Så råber jeg meget højt. Skål!